Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video herinde fra kanalen. I dag skal vi spille Stratego Junior, og jeg har min lillebror med. Så jeg håber, I med den her video. Så lad os bare helt skulle starte. Ja. Det er Peter Pan. Den triller ikke. Jo, den gør. Jeg så den. Ja. Jo. Ham der er den onde løve fra Simba. Nej. Ui, første hug. Nej. Ham der er Mickey Mouse troldmanden. Jo, den onde dronning. Det var Peter Pan, så trækker den onde dronning. Det var Du har bare set dronninger på den første. Er 100 få? Nej, jeg har ikke. Og jeg er den grimme Cruella de Vil. Du havde dronningen på alle de første. Nej, det er prinsesse, mener jeg. Ikke dronning. Der er også Cruella de Vil. Krølle, det er vildt. Nej. Jeg vidste, at den var, så jeg kunne godt tage den. Jeg kan ikke. Mickey Mouse. Nej. Nu trækker du da også bare alle fra den række der. Nej. Den faldt op. Kaptajn Klo. Det er drab. Jeg sætter Wow. Wow. Du kan ikke komme. Kan man komme i den? Det kan jeg ikke huske. Det er dumt at sætte den allerede der. Ja, to Og det er specielt dumt, hvis du sætter dragen der og der. Eller hvis du sætter en drage i hver sin i den samme side. Det vil være rigtig dumt. Rigtig dumt. Jeg kan kun den her. Det er Peter Pan. Yeah! Yes, den onde dronning. Endelig. En normal dronning. Prinsesse. En normal person. Ups. Ej, Jeg lukker øjnene. nej. Jeg har ikke. Nu ved du, hvor den står. Hvad for en står? Jeg tror du rykkede den anden. Sådan der. Sådan der. Okay, den der lille slange fra Robin Hood. Ja. Ej, det er hende, der Ja, kommer den til hedder vildt. Koba. Den hedder Koba. Hvorfor peger du på den? Hvad? Hvad? Ingenting. Hvorfor peger du på den? Ved du, hvad det er? Den der slange. Det der. Ja, det var det. Så skriv en kommentar. Hvad tror I det er? Okay. Der er den onde dronning, der kører det vilde, der er dragen, der er alle mulige andre. Jeg har set den alle sammen, så det er lige meget. Der er alle mulige her. Der er den, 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 der er den. Hvorfor sagde du den der? Det var da godt nok dumt. I sagde, der er den, der er den, der er den. No. Okay. Nu er jeg helt. Det er din tur. Jeg er lost. Oh my god. Whoppa. Lost. No. Så skal du ikke have en slange. Han har jo fortalt, at det er dumt. Det må man ikke. Så Peter Pan. Og sådan mig. Nej. Der skete ikke noget. Nej, så skal jeg ikke have den der. Så får han alle sine brikker tilbage. Så må jeg stille alle mine brikker tilbage. Alle. Ja, det er der. Ha! Nu må du ikke tage nogen af dem der. Nej! Fuck, nej. Hej. Det Så må du ikke få slangen. Du ved, hvor slangen er. Du snakker meget højt. Okay, så siger vi det. Jeg kigger. Slangen! Nej! Jeg fik slangen. Ej, det er dumt, du siger det, ikke? Nej! Yes! Så vil jeg også have, at du får min Cruella de Vil. Er det der Cruella de Vil? Nej, det
den. Jeg håber, du får den. Har du en klo? Nå. Ja, det er dumt, jeg slår, ikke? Ja. Hvis man beder om dem der. Ja. Tak. Nej. Men nu ved du. Det kan du ikke. Nej. Jeg er heldig for det første hug. Okay. Kaptajn Klo. Det var dumt. Jeg ved det. Igen. Ja, jeg er også i fjollet. Nej, ikke fedt. Jeg troede, Nej, jeg det er kunne få. dumt. Jeg ved det godt, det er med vilje. For at give mig en chance. Nej. Ej, yes! Så må jeg tage den tilbage. Men jeg er ikke så Nej, langt. det må jeg ikke. Jeg er da ikke så langt. Så må jeg sætte den til nu. Nej, det må du ikke. Det er bare mig. Det må du ikke. Må jeg ikke. Snydpels. Jeg satte dem, hvor de stod igen. Luk øjnene. Luk øjnene. Nej, du lukkede heller ikke øjnene. Åh nej, men du... Jeg kigger jo ikke hen på din. Jeg kigger på uret. Jeg kigger jo faktisk Jeg bare kigger på seerne. Okay, så siger vi det. Okay, du gør det faktisk. Sig hvad det er. Sig hvad det er. Så I hvad han gjorde? Så sig det. Sig det. I kommentaren. Ja, nej. Så kan jeg ikke bruge det til noget. Okay. Jeg spurgte bare tiden tilbage, når jeg har læst det, så ved jeg det. Logik. Det kan vi. Man kan Kom ikke nu. fuldt. Nå. Du har bare sat prinsesse over det hele. Upsi. Nej, det er dumt. Tak. Nej, det afslører måske noget. Jeg ved det ikke. Den trillede ikke. Jo. Nej, den gjorde. Det har også en af dine, hvor den ikke gjorde. Okay. Jeg fik den der dumme slange. Nej. Det er ikke Jessie. Hvorfor? Nu fik jeg ham der fra Aladdin. Nej, det var en drag. Jeg vil bare spille færdigt. Nej, du er irriterende. Nej. Nej, dobbeltslange. Seriøst. Dobbeltslange. Nej, jeg ramte den. Jeg ramte den. Pelis. Så jeg ramte den. Okay. Hende der den grønne. Wow. Som man kalder hende ude i byen. Krøller til. Jeg kan jo ikke gå for, når jeg slår. At den Det er også bare fedt, hvor jeg gjorde det. yes, slange. Robin Hood. Vi vil bruge slaget til et eller andet. Oh my god, jeg tror. Endelig. Jeg skal have Simba. Nej. Ej. Nej. No. Så den er din udyr. Man har 2 udyr, og jeg har 2. Altså, jeg har 2 af den der monster, som danser med den der prinsesse. Ja. Jeg ved ikke, om I kan huske. Udyr. Og han har den der drage, jeg kan ikke huske, hvad hun synes. Udyr og prinsessen. Mm. I det der Nej, store slot. udyr og Ja. små. Ja, det hedder ikke prinsessen. Nå. Det hedder noget andet. Okay, den er løve. Kan jeg bruge det til noget? Det var ikke den. Den kan jeg. Nå, jeg skal bruge dronningen og den videre.
Jeg bliver nødt til det. Sådan der. Kaptajn Klog. Kaptajn Klog. Nå. Willy. Jeg fortæller ikke, hvad det... Altså, det dumme ved, at han har sat sin drag her, ikke? Det er, der 2 bagved den, så hvis han har sat den tilbage, så var det, at så havde jeg brugt længere tid på at komme den vej, så havde han haft længere tid til at komme ind nogle af de andre. Det var dumt at se mit tricks. Slange. Lige meget. Den onde drøm. Slange. Den onde dronning. Kaptajn Klog og den onde dronning, de fungerer bare sammen. Se, de fungerer. Ja. Slangen og den onde dronning fungerer ikke særligt. Simba? Det var dumt. Ja. Jeg vidste godt, Løven og den onde dronning fungerer heller ikke sammen. Nej. Nej. Han slår den der troldmandsmigmaus. Og så tager han troldmandsmigmaus. Og så siger han, ej. Og så var det der havde han det rigtigt. Endelig. Nose. Peter Pon. Det er der, du har sat den. Nej, ikke så jeg det vil. Det var lige der. Den undrende slange, du var bare et slange. Det fungerer ikke. Yes. Jeg synes nu, du slår dem ret langt ned, og det gør faktisk ondt på mit fangeri. Hvorfor? Det tror jeg ikke. Se, du gør det også. Der findes din snydepils. Snydepils. Okay. Se. Nej, flere onde dronninger. De fungerer bare ikke sammen med de onde dronninger der. Åbenbart ikke. Ja, den fungerede. Kling. Klang. Nej, så er det Peter. Kaptajn Klog. Yes. Hvad? Nej. Slangen og Nå jo. han er klog for. Sandra, det må du ikke. No. Jeg tabte. Ja. Så Jeg skal håber, sige I hej, nød det. Jeg håber, I nød den her video. Så hej hej.